Absalon Skole midt i Roskilde indviger i dag en ny skolegård, og der er også en hængekøj et sted i skolegården. Og så har skolen også fået ombygget faglokalerne. Og så skal vi også se, hvordan eleverne har været med i et projekt, hvor de har forsøgt at bidrage til at redde regnskoven. Og det er der kommet et flot maleri ud af. Seriøst, det er for jer, der ikke kender skolen så godt, eller den del af skolen, hvor vi har faglokaler, så var det, som jeg sagde tidligere, i bygningen herover. På de tre etager er der tre faglokaler. Er det verdens bedste skole, I går på? Det er noget godt. Det var kæmpe ros til lærerne og pædagogerne og alle dem, der er med til at skabe den her helt fantastiske skole. Fordi at, nu er det jo lidt svært, fordi at jeg hedder Joy, og jeg er borgmester i Roskilde Kommune. Det vil sige, at jeg er borgmester her, men jeg er jo faktisk borgmester i hele Roskilde. Og der er rigtig mange gode skoler, men jeg hører faktisk lidt ekstra om Absalon Skole. Det vil jeg gerne indrømme. Det er nok lidt også fordi, at jeg ikke kun er borgmester. Jeg er faktisk også noget andet, som jeg ikke tror særlig mange af jer ved. Men jeg er faktisk også jeres nabo. Hvem vidste? Har nogen vidst? Ikke nogen? Okay. Okay, der bliver holdt øje med. Nå, men i hvert fald så er jeg jeres nabo. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg så en film her forleden dag, der handler om sådan et skrækscenarie. Sådan en rigtig film, man bliver lidt bange over. Det er nemlig en fremtid, hvor at lige pludselig så kunne mennesker ikke få børn længere. Og det gjorde, at vi alle sammen blev lidt mere kedelige og lidt mere unge ved hinanden. Og der blev jeg virkelig bare mindet om, hvor vigtigt det er, at vi har skoler, som for eksempel Absalon Skole, tæt på, hvor vi bor. Hvor at uanset om det er vores egne børn eller andres børn, så lige er blevet mindet om, at hvor vigtigt det er, at vi har det sjovt. At vi har det sjovt, mens vi lærer noget, men også bare imens vi leger. Det er noget, som der måske er allermest plads og tid til, mens man er jeres alder. Men husk det for Guds skyld igennem hele livet. Fordi det er det, der er helt centralt i at bo sammen, i at leve sammen, i at få det bedste ud af livet. Det har jeg på fornemmelsen, I er rigtig gode til her på Absalon Skole. Og jeg vil også bare gerne sige tusind tak til alle, der har været med til at skabe muligheden for at lave det her torv, der jo netop inviterer hele samfundet, hele Roskilde med ind i jeres skole, med ind i jeres leg, med ind i jeres læring og jeres nysgerrighed på livet. Er I nysgerrige her på Absalon Skole? Ja, sådan lidt forskellige ting, man er nysgerrig efter. Var der nogen af jer, der har prøvet at klippe sådan en snor over før? Enkelte har måske set det, fordi jeg har prøvet det et par gange før. Og jeg vil sige, de gange, hvor det virker allerbedst, det er faktisk, når jeg ikke gør det helt alene, men når jeg gør det sammen med andre. Så altså, jeg ville i virkeligheden høre, om der var to børn, der måske ville hjælpe. Jeg tror, der var to børn, der gerne ville hjælpe, der var udpeget. Eller hvad? Det fik jeg lige at vide. Nå, okay. Så skal jeg simpelthen vælge en dreng og en pige. Kan skolelederen lige hjælpe mig her, for jeg har simpelthen for mange valgmuligheder. Dig med den. Ja, det er dig foran. Og kan du navne? Så Nova, ham har jeg mødt før. Du kommer op og hjælper. Og så har jeg en fin saks her. Så nu får I de to lov at hjælpe mig her med at klippe over, men I andre kan faktisk stadigvæk også godt hjælpe til. I kan hjælpe til, hvis I hjælper med at tælle ned. Og når så er vi færdige med at klippe snoren over, så ved jeg, at Asta og Karl vil spille noget musik for os. Og så bliver der også noget fællessang. Så det håber jeg, at vi får en god oplevelse af, og I passer på hinanden og legepladsen. I tæller ned nu, så siger vi 10. 9, 8, 7. Tak for hjælpen, Asta og Karl.
komme herop og give dig noget. Forstå, men vi finder altid svaret inde i os selv. Inderst inde. Jeg ved, at du er der. Jeg ved, at du er der. Jeg ved, at du er der. Jeg ved. Vi griner og vi skåler. Snart bliver stemningen nervøs. Nogen sparker til den stakkel der, som er helt chanceløs. Jeg ser, at ingen tager sig af det, og heller ikke jeg. Frygten er for stor og stærk for at ture blande sig. Men inderst inde skammer jeg mig. Inderst inde brænder tanken mig. Det er svært at svare på.
tror, den fik sit skær fra de blå violer der. La la lu, la lu la la. Igen. Den kan I godt. I er mega gode. Nu skal vi prøve at sætte de her to sange sammen. Det er jo sådan noget, man skal gøre, når man skal lege. Ikke? Og lige nu leger vi med musik. På en legeplads, der leger man med kroppen, tror jeg nok. Så lad os prøve at se, om vi kan lege med det her. Det gør vi på den måde, at dem, der synger Æblemand, de starter. Og Lene herovre, hun synger simpelthen Æblemand. Og så kigger man bare på hendes mund, og så kan man se, hvor man er i sangen med Æblemand. Og så lidt senere, så går vi over med, hvem har malet. Og så er det alle dem, der synger den sang, der synger sammen med mig herovre. Okay? Så lad os starte med Æblemand. 1, 2, 3, 4. Æblemand. Jamen her har vi base, som er det, som kendetegner noget meget basisk, som kan være for eksempel sæbe. Og så har vi saltsyre her, som er syre, som vi for eksempel er det samme som cola eller sursyre. Og her har vi noget, der hedder fenolfetalin, som hjælper os til at sådan, kende forskel på de her, fordi at den ændrer farve. Kasper, da du blev velkommen her til den nye skolegård på Absalon Skole, der sagde du, at i det hele taget er det godt at være skoleleder her på stedet. Ja. Hvorfor er det det? Jamen altså, konkret i talen var det jo, fordi vi har fået en masse nye ting på skolen. Vi har fået nye faglokaler, vi har fået en rigtig fin ny skolegård. Så det er jo dejligt at kunne stå i spidsen for det og blive velkommen til det. Men derudover så er det også de mennesker, som er i det. Nogle rigtig søde børn, søde og hjælpsomme og dygtige, og også dygtige personale, som brænder for det, som vi mødes omkring her. I har jo også tit elever, der går herfra efter 9. klasse med høje karakterer. Ja. Sidste gang var det 8,4 i gennemsnit, som er over landsgennemsnittet. Ja. Hvad gør I for at nå de resultater? Det gør vi ved at have nogle høje forventninger til hinanden, og tage hinanden alvorligt, når vi er herovre. Og selvfølgelig først og fremmest at have et personale, som er dygtige til det, de gør, og give dem nogle gode rammer at arbejde indenfor. Fordi det er læreren med deres faglighed, som er med til at rykke børnene. Og ikke kun de lærere, som har de store børn, men det er jo lærerpædagoger, helt fra de er små til de går ud af skolen, som er i et samarbejde får skabt de bedste betingelser for børns læring og trivsel. Og vi står her i fysiklokalet. Hvordan har det set ud før? Det har været, altså hvis vi havde en tidsmaskine, så kunne vi rejse tilbage til, jeg tror det er slutningen af 50'erne, da det her faglokale blev bygget, og det så sådan cirka ud på samme måde. Så det var blevet slidt med tiden, så det var meget nedslidt, og jeg vil sige, der er nogle ting, som i forhold til de forsøg, man skal lave nu om dagen, ikke var tilstrækkeligt. Så på mange måder et lidt pobert læringsmiljø, vil jeg sige. Så det er et fantastisk løft at få det, vi har nu, som så også lever op til moderne standarder. Og de elever, der er her nu, er det fordi, de har fysik som interessefag, eller kan de bare godt lide at være her? Ja, altså det er jo ikke fordi, de hænger ud i deres fritid heroppe. Det kan der være nogen, der gør, hvis der er projektopgaver og sådan nogle ting. Men vi har faktisk et interessefag, altså det vi kalder, som i gamle dage hed valgfag, som har fysik på en lidt mere eksperimenterende basis. Men som jeg også nævnte tidligere, så er der også nogle meget søde hjælpsomme elever. Så det her tror jeg konkret er en 8. klasse, som hjælper deres fysiklærer med at i anledning af i dag. Jeg har et apparat her, som udsender vækselstrøm i æben i forskellige strømforsyninger.
og altså multimeter hedder det her, nej en her, og en spoler i, og så skal jeg til at gøre med måle, og så skal jeg være her, hvis den her er nede. Her kommer en spændende sportshjem, han er målet her med bold i bold, og så kan man så se, hvor ja, der er menneske, der var det. Lasse, hvordan var det, den væg bagved dig så ud, inden I fik lavet det her regnskovsmaleri? Inden vi kom i gang, så så den ret forfærdelig ud. Det var en grå, beskidt betonvæg, hvor der var rester af et gammelt, meget gammelt maleri, som man næsten ikke kunne se. Så den trængte bestemt til at blive pyntet op. Og så tog I fat på det her projekt i 7. klasse. Hvad går det ud på? Jamen, projektet startede med, at vi tog egentlig lidt forskud på samfundsfag, som man jo først har i 8. klasse, og så lavede vi sådan et tværfagligt projekt, hvor vi snakkede om nogle af de der store problemer, der er i verden med krig og klimaforandringer og regnskov blandt andet. Og da vi så havde, eleverne havde arbejdet med de der uhyggelige emner, store emner, så fandt vi ud af, at vi måtte prøve at gøre noget ved et af de der store problemer, vi havde arbejdet med, så det hele ikke blev totalt trist. Og så fandt vi ud af, at det, som eleverne nok havde mest lyst til at arbejde med, det var regnskovsproblematikken, altså at vi fælder en masse regnskov alt for hurtigt. Så det endte med, at vi fandt ud af, at nu skulle vi lave en regnskovskampagne, hvor vi som ikke bare handlede om 7. A, som de jo hed dengang, men som inddrog hele skolen. Og så begyndte idéerne at komme til, hvad det skulle dreje sig om. Vi skulle selvfølgelig samle nogle penge ind. Vi ville samle nogle penge ind for at frede noget regnskov og give dem til to regnskovsorganisationer. Den, der hedder Red Orangutangen, og så en, der hedder Verdens Skove. Så det var det første, vi besluttede, at vi skulle få alle elever og måske forældre til at spytte i bøssen og støtte noget regnskov ude i verden. Og så fik vi kigget på den der væg på et tidspunkt og fandt ud af, at den kunne da også blive til et fantastisk flot regnskovsmaleri. Men det, jeg tror egentlig var allervigtigst og allersjovest for eleverne, det var faktisk, at de prøvede at være lærere, fordi de blev så det inddelt i hold og satte sig rigtig grundigt ind i, hvad er det for nogle problemer, der er med regnskoven. Og så var de ude i alle de små klasser, fra børnehaveklasse op til 6. klasse, og holde oplæg for klasserne om regnskoven og opfordre dem til at tage en masse penge med, fordi så bagte vi kager i utrolige mængder, og så blev de jo solgt i frikvartererne, og det var meget overskuddet fra det kagesalg, som så endte med at blive overragt til de der to organisationer. Men vi var også oppe i byen og samle penge ind og lave sådan nogle happenings oppe i byen og synge og danse for folk oppe i gågaden. Det var sådan et samarbejde mellem vores klasse og så vores venskabsklasse, 4. klasse, der lavede det oppe i gågaden. Så det har været et langt omfattende projekt, der nok strakte sig over et par måneder. Men det her maleri, det skulle laves på 5 dage, fordi vi havde kun 2 kunstnere til at hjælpe de her 10 elever, der skulle male det i de 5 dage. Så det var vildt og heftigt, men sjovt. Og eleverne blev selvfølgelig taget ud af deres normale undervisning, så de kunne
være på hele skoledagen med at male. Så, men det lykkedes, og det var dejligt. Hvad tror du, at eleverne de lærte af det projekt? Jamen altså, jeg tror, de har lært rigtig mange ting. For det første, så har de lært, at man måske kan gøre en lille forskel. Jeg kan faktisk huske, da vi startede op, der var en af eleverne, som sagde, jamen Lasse, det nytter jo ikke noget, der bliver fældet et regnskovsområde på størrelse, 3 gange Danmarks størrelse om året. Og hvad hjælper det, at vi får samlet nogle 1000 kroner ind til at frede noget regnskov? Og så tog vi den der snak om, jamen hvad nu hvis mange klasser eller mange elever engagerede sig og gjorde sådan noget, som det I nu har gang i, så vil det jo faktisk flytte noget. Så jeg tror, altså de har fået en større tiltro til, at man faktisk kan ændre noget ved virkeligheden, selvom vi ikke har reddet alle verdens regnskove ved det her. Så tror jeg, at de har fået lidt mere tro på, at man kan altså godt gøre en forskel, hvis man gør noget aktivt. Så har de jo lært en masse om at samarbejde med hinanden. De har skulle lave plakater, de har skulle lave den her kampagne. Så har de lært, hvordan man holder oplæg til alle mulige målgrupper, fordi nogle af de her regnskovshold, de skulle ned i første klasse og fortælle om regnskoven, og der arbejdede vi jo i dansk med, hvad kræver det at fortælle en første klasse om regnskoven. Andre skulle op i 6. klasse, hvad kræver det at forklare en 6. klasse om regnskoven. Så de har jo lært en masse dansk i forhold til sådan noget med argumentation og appelformer og sådan nogle ting. Så der har også, jeg tror også, der har været et stort fagligt udbytte, og så har der selvfølgelig været det samfundsfaglige i det, at de ved en hel masse om, hvad er det for nogle problemer, regnskoven slås med, og hvorfor bliver den fældet, og det er der jo flere forskellige grunde til og sådan noget der. Så de, jeg tror, de har fået rigtig meget ud af det, og så håber jeg også, de har fået en stolthed ud af det som klasse, at vi har gjort det her sammen, eller det er jeg helt sikker på, at de har. Og så har I også et synligt resultat af anstrengelserne? Ja, helt sikkert, og noget, som folk kan glæde sig over i lang tid forhåbentlig. Altså, vi plejer ikke at have de store problemer med, at der er nogen, der ødelægger ting på skolen, så vi regner da med, at vi kan have det i mange år, og det stadigvæk ser lige så flot ud, som det gør nu. Så, men det var en sjov proces, også fordi at der var jo elever med til at male det fra så små og så til større end mig. Og det der samarbejde med at kunne forskelligt med en pensel og sådan noget der, og hjælpe hinanden og sådan noget, det var ret sjovt, selvom jeg underviste de fleste af de der dage, og det var kunstnerne, der var på, så kunne jeg ikke lade være med en gang imellem at gå ned og snuse til, hvad det var, der foregik. Og det var ret hyggeligt at se på, mens det blev malet. Så det har været sjovt. Det har været rigtig sjovt. Kasper, for nylig er der en privatskole her i Roskilde, som har indført mobilfri skole, så eleverne simpelthen skal aflevere deres mobil om morgenen og først få den igen, når de er fri. Hvordan er jeres regler for mobiler her på Absalon Skole? Altså de regler, man har omkring mobiler på skolen her, det er nogle, man aftaler ude i klasserne. Men det her omkring at holde undervisningen mobilfri, det er noget, vi har snakket om, og der er nogle klasser, som også med lidt tilskyndelse fra vores side prøver af at se, hvordan fungerer det egentlig at samle alle mobiltelefonerne ind ved timestart. Så det er der, jeg tror, det er en 5-6 klasser, som prøver det af lige nu i udskolingen og også nogle på mellemtrinnet. Og så tænker jeg, at vi hører lidt om deres gode og måske mindre gode erfaringer omkring det, og så snakker om det skal være noget, vi gør på hele skolen. Men hvad er problemet med elevernes mobiler? Altså stjæler de for meget opmærksomhed? Ja, altså det kan man sige ganske simpelt. Det forstyrrer deres opmærksomhed. Så vi bruger jo også mobiltelefoner. Der er lommeregner i, og der er forskellige apps, som man kan bruge, og man kan bruge det som opslagsværk. Og jeg ved også, at der er nogle lærere, der har det som en integreret del af undervisningen. Men der er også sociale medier og sms'er osv., som kører frem og tilbage mellem børnene, både her på skolen, men også børn andre steder fra, og forældre osv. Og når først sådan en
besked tækker ind i lommen, så ved vi bare, at så bryder det koncentrationen og bryder noget i det samvær, vi har i undervisningssituationen. Så det er hovedårsagen, og det er et forstyrrende element. Vi står her i det nyrenoverede madkundskabslokale. Er det et fag, der er populært også som interessefag? Ja, altså det, og jeg kan ikke lige huske, hvor jeg har udtalelsen fra, men jeg kan huske et elevudsagn, at det er det mest populære fag. Og det er simpelthen fordi, det er et fag, hvor man er praktisk, hvor den teori, man lærer, den skal umiddelbart omsættes til noget i virkeligheden, og så kan alle jo godt lide noget, man spiser. Så det er måske det fag, som er nogle fag, som kombinerer teori og praksis på den bedste måde. Og så tror jeg, at der er et socialt dimension i det også, at man er sammen omkring det at stå i køkkenet, og man hygger og snakker lidt hen over madlavningen, og til sidst spiser man et måltid sammen. Så ja, det er helt sikkert et meget populært fag. Nu har vi jo så taget fat på det fjerde skoleår med den nye folkeskolereform. Mm. Og der er jo der er meget kritik af folkeskolen i det hele taget. Mm. Men synes du også, at du har grund til at være stolt som leder af en folkeskole i Roskilde? Jamen helt bestemt. Altså, og vi bruger ikke så meget tid på at snakke om reform og leg. Vi bruger tid på at snakke om, hvad det er, vi gør med børnene. Og jeg synes, der bliver gjort et fantastisk stykke arbejde af alle de professionelle, som er her på skolen, som alle sammen gerne vil gøre en forskel, og som lægger mange kræfter i at gøre det på en ordentlig måde. Og det er selvfølgelig i samarbejde med forældre, som også, synes jeg, bakker rigtig fint op omkring vores skole. De forældre, jeg har kontakt med, det er ikke typisk dem, man hører de store kritiske røster fra. Der kan selvfølgelig være uoverensstemmelser og ting og sager, som gør, at man diskuterer nogle ting en gang imellem, men grundlæggende oplever jeg en stor tilfredshed med det, vi gør fra forældrenes side, og også et engagement og en lyst til at gøre nogle gode ting fra vores personalers side. Nogle steder taler man jo om, at der har været lærerflugt lige fra folkeskolen. Mm, mm. Har I oplevet det her? Nej, altså jeg er kommet hertil for 3 år siden, og det hold, der har været her fra dag af, har været stort set intakt. Så er der nogle folk, som er gået på efterløn, men der er ikke nogen, som har skiftet arbejdsplads eller sådan noget. Så tværtimod, vi har sådan, fordi der har været naturlige afgang, måtte ansætte nye mennesker hertil. Så der er typisk roligt hen over sommerferien på Absalons skole. Ja. Og for lidt siden, da den nye skolegård blev indviet, der kunne man se, at I også har nogle glade børn. Ja. Hvad tror du, det betyder, at skolegården bliver renoveret? Det tror jeg betyder rigtig meget. Altså, vi havde også glade børn, før at vi fik lavet vores skolegård. Det kan vi jo se på trivselsundersøgelser og så videre, men alene det at gå ud, når skolegården er kommet, og se, hvor glade børnene bliver, og hvordan de leger sammen på kryds og tværs af klasser og alderstrin, så er jeg ikke et sekund i tvivl om, at det vil være noget, der giver et løft. Og jeg bilder mig selv lidt ind, at når der ligesom er kommet en rigtig god energi med det her projekt ude i skolegården. Så jeg er helt sikker på, at det vil bidrage yderligere til, at det bliver et endnu bedre sted at være.